Velkommen til. Det er 2. december. Det er den 2. december i dag. Ja. Det er det fandme. Ja. Ved I, hvad det betyder? Vi skal have en ny øl. Vi skal have en ny øl. Og jeg har taget den her med. Okay, magtfuldt. Magtfuld. Powerful. Det er en juleøl. Ja. Jeg tænker, Ja. vi skal jo lige starte med nogle juleøl. Stemning. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja, stemning. Ja, vi er også midt december. Den Nå, hedder bare sådan noget. The Hops of Christmas Future? Så det er ikke Christmas Past. Nope, jeg har sagt forkert før. Men det er jo også meget sådan, det er jo meget godt, når vi jo er kun i 2. december, så vi kigger jo fremad Ja, præcis. til julen. Det er en hazy IPA Ja. på 6,5%. Ja. Og jeg valgte den, fordi jeg synes, at den var meget. Jeg synes, den var flot. Jeg synes, den var Ja, flot. stilen står en meget, meget fint at kigge flot. på. Det er også vigtigt. Ja. Altså, Fra Dry and Bitter Brewing Company. Ja. de er også gode. Præcis. De er nemlig De gode. laver mange sjove ting. Og det er en, jeg tror, det er en helt ny, den her. Ja. Jeg tror, den er lavet specifikt til i år, faktisk. Ja, nice. Okay, Så okay. skal vi ikke bare se, hvad den Nu kan? er der skatte. De siger selv, at det er tropisk frugt Ja. smag. Ja. Så det må vi jo se, om det passer. Hvad for nogle frugter snakker vi? Er det mangoer? Er det... Jeg synes, det her, det ligner, Det ligner derinde. det ligner citrus. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Det er Jeg meget, synes, meget, det det er er meget nogle, klassisk for, Jeg skulle lige til at være sådan for noget IPA'er. rigtig dårligt med frugt, bare det er en appelsin. Jeg ved ikke, om appelsin det er så tropisk. Men appelsin, det er jo også meget julet. Det kommer an på, hvad. Appelsin og nælliker og... Altså, jeg ser jo alt syd for grænsen, det er tropisk. Nå, okay. Tyskland for mig, det er jo lidt ligesom sådan Gran Canaria. Men prøv at altså, Tyskland, de laver også fint, altså. Ja. De her, det er jo også, så er der også lidt tropisk i. Okay, den her, den har noget mere. Det er, det er, det Jeg er, Jeg er også, vi er næsten nede på 0,5% i forhold til... Ja, jeg er ikke lige så bange for den der farve, som jeg var for den anden. altså når der kommer sådan en porter eller et eller andet, der bare er kulsort, så lyst jeg... Men det bliver godt. Ja, jamen, det er det. Det bliver godt. Det kommer også. Det er jo det. Så kan det godt Så være. se om vi... Ja, vi bliver nødt til at se, om vi kan smage citronen. Nu Citron. slikker jeg lige på mine fingre lige før, og jeg kunne i hvert fald smage citron. Jeg kan i hvert fald duft. Ja. Skål. Skål. Okay. Ja. Den er meget, meget mere. Altså, jeg synes næsten, det her det er sådan lidt blankagtigt. Ja, det, Ja, ja, ja. Man kunne godt drikke den om sommeren, det kunne man godt. men så er det en juleøl. Ja, det er lidt mærkeligt. Hvad fanden? Mig. Det er lidt underligt. Mangel. Men ja, hvis du sidder der i mørke december og har en lille smule, lidt for lidt vind, vitamin D, og så tænker du, Måske kan jeg ikke til det. Så bare vinterdepressionen er ramt lidt for hårdt. Men det er en meget fin, altså sådan. Den er meget, den er meget, den er meget frisk, den er Ja. meget sådan luftig. Mm. Den ligger ikke. Jeg kan næsten allerede forestille mig, hvor den kommer op på rækken. Fordi den er meget lettere at drikke. Og det er sådan en, man kan sætte sig ned og nyde. jeg har faktisk lyst til at drikke den her. Ja. Ja, måske. Det er ikke så meget med den anden. Også uden mad. Også uden mad. Ja. Jeg tror, hvis der er en god sol en dag, du ved, sneen er derude. Ja. Det er måske dagen, det er måske lille juleaften, så formiddagen, så kan du lige Så kan sætte ud, solskin, sne, og så lige lukke sådan en her, og rigtig nyde livet. Præcis. Ja. Jamen, ja. Men ja. Hvad hedder man? Emil han har allerede bundet den. Skal vi godt bare gøre det samme så? Jo. Jamen, jeg føler, jo mere man har, jo mere smager man. Jeg ved ikke mere. Men det er Jeg også... tænker, det er ny nummer 1. Ja, Ja, umiddelbart. det er, altså, kom med, den er nemt nummer 1. Fordi at hvis nogen af jer, som ikke går, så vi var ikke. Vi var ikke just imponeret af hvad fanden hedder den? Delirium Christmas. Delirium Christmas. Ja. Et eller andet. Ja. Den var ikke lige sådan lækker. Nej. Igen. Det var en OK øl. Ikke noget, man vil rigtig drikke igen. Tænker jeg. Den er prøvet. Den er Den er prøvet, Ja. den er prøvet, og det er også Det er meget vigtigt. niche, hvornår du lige vil drikke den. Altså. Man skal være i meget sådan selvhed nu. Men det var det fra Det var det selv, anden. Ja, det var en kort omgang, men Hey, vi skal jo også igennem det her. kort og godt, kan man sige. Kort og Det godt. bliver jo en lang måned. Ja, det er det. Det gør det. Mange fede afsnit. Mange afsnit endnu.
Så tak for den 2. december. Ja. Glæder os til at se jer den 3. december. Præcis. Hej hej! Hej hej.